Christian. Hej. Hvad laver du? Jeg sidder og kigger på, jeg sidder bare og kigger på min telefon. Okay. Hvem er du? Jeg er hende fra din klasse. Der har jeg sgu aldrig set. Det må jeg sgu lige indrømme. Så er det her, hva'? Og en lille fætter. Hvorfor rykker du dig hele tiden længere væk? Det ved jeg ikke, fordi man sidder bedre på den her side. Nå, det synes jeg også. Ja, okay, men burde du så ikke sætte dig derinde? Hej, har du nogensinde været forelsket? Ja, det har jeg godt nok. Hvor mange gange? Jeg kan ikke huske, hvor mange gange. Det er mere end en gang, man har været fængslet. Har du en kæreste? Ja, men det er jo så gået hen og blive min mand, jo. Hvordan er det så at være forelsket? Jeg kan snart ikke huske det, men jeg kan huske det noget med, men det hele livet gør det lidt nemmere, når man er forelsket. Man svæver lidt på en lyserød sky. Har du så fulgt i mere? Ja. Andre ting? Nej, det synes jeg ikke. Det hele går bare nemmere, når man er forelsket. Nå, så er det også dejligt at være forelsket. Ja, det er det. Ja, okay. Okay. Hej Laura og Amanda. Hej. Nå, har I så prøvet at være forelsket før? Ja. Laura, hvor mange gange? Hvor mange gange? 4. 3. Nå, fik I sådan en rigtig sommerfugl i maven? Nej. Ja. Nå, så er det den her, vi bliver færdig. Det ved jeg ikke. Okay. Så, I har sommerfugl i maven, hvis jeg er forelsket. Lidt. Altså, det ved jeg ikke. Er det dejligt at være forelsket? Nej. Hvorfor er det så ikke dejligt at være forelsket? Svar. Det er hendes svar. Så slutter det dejligt, hva'? Så fortæl hvorfor. Ikke også? Kameraet den vej. Amanda, hvorfor er det dejligt at være forelsket? Flyver I med en lyserød sky? Nej, en brun. Okay, tak for interviewet. Hej Bastian. Hej. Hvor mange gange har du siddet og forelsket? Mange gange. Og hvor mange gange er mange? Over 10? Cirka. Okay, hvordan er det så at være forelsket? Sommerfugl i maven. Igen? Nej. Er der ikke sådan rigtig pinlighed, hva'? Hvad så er du forbi hende? Eller han måske? Nå, jeg synes, det piger eller drenge. Hvad? Er det til piger eller dreng? Jeg har til lige. Og ikke til dreng. Nå. Mit spørgsmål. Okay. Hej Christine. Hej. Har du prøvet at være forelsket før? Ja. Hvor mange gange? 3 eller 4. I hvem? Det vil jeg ikke sige. Hvorfor ikke det? Fordi det På live tv. det er på live TV, ja. Er det nogen på den her skole eller for din gamle skoler? Både om. Ja, okay. Hvordan er det så at være forelsket? Mærkeligt. Og sommerfugl i maven? Og svømme på en brun sky? Ja, på en måde. Men er ikke lyserød og ikke brun. Det var rigtig brun sky. Det skal være lyserød. Nå. Har du så nogensinde prøvet at være forelsket i en pige? Nej. Har du snæret med en pige? Nej. Ja. Okay. Okay. Ja. Nå, så tak for interviewet, og nu slutter det her.